Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en FIFA-video her på kanalen. I dag så er det, at vi starter den her serie her, som jeg har valgt at kalde for Zero to Hero. Og vi starter legit fra Mother Effing Zero. Jeg har ikke spillet FIFA de sidste 5 år, og derfor skal vi tilbage på grinden, FIFA 22. Jeg har formået også at få et hold, fordi at dengang jeg lige købte FIFA, så var det, at jeg fik de her 6400 FIFA-points sammen med Ultimate Edition-versionen. Og jeg åbnede nogle pakker, de her 1000 pointpakker. Jeg tror, det var sådan noget med 12 sjældne spillere i, 12 guldspillere. Og det fik jeg egentlig bygget et hold op over. Jeg åbnede noget informer lidt af hvert, og det gjorde egentlig, at jeg fik nogle coins til at kunne lave et hold. Vi lige solgt en, og så har vi ham her for 27,5. Så det er 54.000 coins, vi har lige nu for at købe hold for. Og så er spørgsmålet om, det er, at vi skal bruge nogle af de spillere, vi allerede har, og bygge videre på, eller om vi bare skal sælge helt lortet. Vi får der mere ud af at så bygge videre på det her, føler jeg. Gør vi ikke det? Det er da ikke, fordi det er helt overfældet, det hold her. Eller jeg er helt væk. Og det hold, jeg ligesom fik anbefalet, det var det hold, I ser her på skærm her, som jeg så har fået tilsat en footbin af. Det var egentlig chatten, der hjalp mig med at lave det hold, fordi jeg var sådan lidt, hvad fanden skal jeg lave hold? Og det var egentlig også ud fra nogle af de ting, som jeg ligesom havde i klubben allerede. Jeg tror, ham der, Upaman Karno fra Bayern München der, ham havde blandt andet og sendt Maximin, ham havde jeg også, jeg udtaler sikkert navnet forkert, 100%. Men jeg havde en masse af de spillere her i forvejen, også ham ude på venstre bak. Dem havde jeg allerede i forvejen. Og så derfor så lavede vi så det her hold ud fra det, jeg allerede havde. Opstilling. 4-1-2-1-2. Og handling. Så vil jeg til mæk med ham der. Okay, ham der, ham har vi derude. Men skal vi så have sådan et kort, der ændrer det fra... kan man ikke... er det... Brug indgangskort. Hvad er det, man skal tage? Er det brug indgangskort, eller hvad? Tag for Nomi. Jeg tror ikke, du har det kort. Jeg har det her. Hvad resten af spillerne, det har jeg ikke på det hold. Der har vi det. Vi prøver lige at fatte noget engang. Så det er stort set kun fransk, men der er på det hold, der er det ikke det? Så vi ser, de skal være fra alle, og så skal det være fra Frankrig. Hvorfor har jeg noget i en butik? Måske kunne du godt bruge en andens på baby i stedet for ham der, Rossini. Han er så fra Bundesliga. Bundesliga! Så har vi noget at holde. Det begynder da lige en let chat. Det skal være ham der, Rossellini der, 0. Venstre bak. Har været streamet 3 timer næsten. Fuck, man får det tiden til at gå hurtigt med det her FIFA her. I en position, det skal det have. Man kan godt ændre position med sådan et kort, kan man ikke det? Altså, hvad betyder det, at der er sådan et tårn her? Det kort er solgt for 30k. Hvad er det? Not bad. Og jeg havde sådan en inform, som jeg så valgte at sælge, og så købte jeg ham af Dembélé, fordi han er en af de dyreste spillere på mit hold. Så, og han er også rimelig mucho nice. Men i hvert fald, så lavede jeg det hold her, og det har jeg egentlig sådan spillet med i de sidste mange kampe, som I også ser her i videoen, så spiller jeg også med holdet her. Der står mine penge normalt nu. Jeg håber altså, jeg får ordentligt. Hvis jeg også får lortepenge det game her, chat, hvad gør vi så lige? Så er nødt til lige at revurdere, hvad fanden vi gør. Oh my god, hvad var det for et hold? Nej. Fem heldig det der. Griezmann makes his debut. What can we expect to see from him, Stuart? Well, he's been brought to the. Oh, ja. Så jeg kan tage et løb i dybden, så tryk trekant. I dybden. Jeg forstår ikke noget af det der chat. Jamen, jeg kan ikke gøre noget. Der står bare 4 mænd oven i hinanden. Hvorfor er det mit hold, de står bare ned tilbage? Det er nok lidt frustrerende, det her. Oi. Nej. Jeg skal lige finde ud af, hvad man lige... Det kan godt være, jeg skal ind i sådan noget begynder mode eller et eller andet. Jesus. Ja, i hvert fald bedre, lidt bedre angreb den her gang. Og nu er jeg! Ja! Kom nu! Mwah! Mwah! Kom nu! Vi er varmt, chat. Kom nu. Så er vi ind i det. Nu har vi chance igen. Let's go. Nej! Åh, ja. Intens det her, mand. Og det er bare sådan en ligegyldig online-kamp, mand. Hvor pumper mit hjert? Det er nok meget fint, det pumper, men... Åh, ja. Åh, ja. Ej! Det er kraftig med løgn. Nej. Åh! Bro, du blev owned der! Okay. A chance maybe from the wide position. Ja. Nu. Skal rejse det grund til at lave skills. I know, men jeg ved ikke lige hvordan jeg sådan skal. Lad være med det der. Jeg ved ikke lige hvordan jeg skal time det, sådan det der med om man er i gang med at løbe eller når det er, hvornår man kommer imod en. Jeg skal lige lære det der med hvornår man timer det. Sådan der.
Counter-attacking very much an option. Nej. Oh my god. Jo jo. Sygt det der. Oi. Moving into the advanced position. That's a foul and it will be a potential. Det er fucking løgn det der, chat. Well, far from the perfect. Okay, han var ikke lige så god som Messi, da jeg lavede det med ham. Første halvleg, okay. Høje stikninger med L1 og trekant er ret powerful på kontra. Jeg ved ikke, hvad kontra er. Åh, ja. Hvorfor er der ikke et håndboldspil? Har I hørt det der med til, at FIFA slet ikke kommer til at hedde FIFA næste år? Sådan højst sandsynligt. Er det ikke for næste år? Jo, det tror jeg da. Det er fordi, at EA de betaler FIFA, FIFA-organisationen rigtig mange penge for at må kalde det FIFA og så have adgang til mange af deres eksklusive ting. Og den kontrakt, den udløber så til næste år. Så vi mener, de betaler de mange millioner og milliarder, de vil have for det FIFA, jamen så kommer det ikke til at FIFA. Så kommer det bare til sådan noget EA FC eller et eller andet, er nogen, der sådan rygter det til at blive kaldt. Ja. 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 Nej! Skulle jeg finde rundt om ham der, eller hvad fanden foregår der? Det var nok en rimelig åben... ja. Hvorfor er den glider? Get out the way, my feet wanna go dancing. Hey, sådan der, sådan der, sådan der. Den skal vi have, den skal vi have. Den skal vi bare have. Ja, ja, ja! Nej! Nej! Hvad laver han? Hvad laver ham der spilleren? Dude! Det var da free kick det der, mand. Hvad sker der? Hvad sker der? Det var da klasse det der. Nej! Åh, tidsmand, tidsmand, tidsmand. Ja, højre hoved, ja. Great giving hit. Så en aflevering på trekant, så kan han løbe efter, men når du laver en aflevering på kryds, så kommer den lige til ham. Ah, okay. Okay, så man skyder den sådan fremad. Er det min eller hans skyld, det der? Men jeg vandt da ikke, gør det. Det er min forbindelse måde, at invitere kammerimporten for at finde vinderen og taberen. Han skulle spise! Jamen, tabte jeg på det der. Jeg havde scoret et mål. Han tabte, men du fik uregjort. Det er fint. Altså, det var også 1-1, så det var fint med uregjort. Skal jeg bare tage en kamp mere? Sunderland City, det hedder jeg da ikke. Spiller du FIFA? Nej, det her, det er pis. Pro Evolution Soccer. Jamen. Jeg er for langsom til at skyde den. Jeg ved ikke lige, om det er bare fordi, jeg er for bange for at se, hvad der sker, eller hvad fanden det er. Ej, hvad er det for et mål, det der? Fordi alle mine spillere står nede i forsvaret og venter. Nej, kom. Ja. Nej, nej. Ja. Nej, jeg ved ikke, hvorfor tager du en brøst? Dahl! Åh, ja. Jeg kan ikke, så mange ting, du skal lære. Det er jo slet ikke som 4-14, det her. Ej, det ved jeg godt. Hvad sker der? Åh, ja. Så nok at lege, chat. Det var også meget griner, der. Jeg kan bare lige mærke, at jeg lige skal fatte, hvordan fanden jeg spiller. Det gør, det fatter der ikke noget af. Nej. Ja. Ja. Ja! Kom nu! Let's go! Du er allerede meget bedre. Ja, vi chiller. Kom nu lidt, chat. Er vi der, eller hvad? Med sig. Kom nu. Ej, var det pinligt. Oh my god. Hvad var det? Oh my god. Så for sin. Ja! Kom nu! Lol! Kom nu! Nej. Jo. Ja!
at jeg ligesom er fuldstændig uforstående i forhold til, hvordan jeg fucking spiller FIFA. Fordi jeg aner ikke, hvordan man spiller FIFA. Jeg har jo ligesom meget, meget basic knowledge, men jeg kender ikke altid det der med at skille, og hvordan controlsene virker osv. Men i og med, at jeg sad og streamede det, så fik jeg ligesom noget feedback fra chatten i forhold til, hvad jeg kunne gøre. Blandt andet det her med, at det var, jeg kunne holde R1 inden, tror det er. For ligesom at sørge for, at en forsvarsspiller løber imod bolden, imens min egen spiller, som er ligesom er markeret rød, løber væk fra bolden. Eller løber sådan, kan man måske enten løbe mod bolden, eller løbe væk fra bolden. Så det var også et trick, jeg lærte, som jeg også fik gjort godt brug af, og så videre. Jeg lærte også det her med, at man ikke altid skulle løbe, og hvordan ligesom, man bruger meget sin pace, når man løber. Og man også lige skulle stoppe op nogle gange, og så lige køre rundt nogle spillerne, og så videre. Jeg er stadig i gang med at finde ud af, hvordan man skiller, og så videre. Men ja, altså det begynder at blive meget bedre, især efter chatten, de har hjulpet mig meget med det her. I hvert fald, hvis I gerne vil have flere afsnit i den her Zero to Hero-serie, I gerne vil se mig, der bygger mig op igennem divisionerne og så videre, så smid gerne like på videoen, og så viser at I gerne vil se mere af det her ved at smide en kommentar også. Og så husk du også at subscribe til kanalen, for ligesom at få mere FIFA-indhold i fremtiden. I hvert fald, ses i næste video.